Hvad så, Kira? Er du fuld? Nej. Bare lidt? Nej. Bare en lille smule? Nej. Hvad har du drukket? Sukkervand. Med hvad i? Bajer. Ad. Hummerløsjød. Der er ingenting i der. Hej, Jenny. Grin, Jenny. Hey. Nej. Det siger konen, hvad siger hesten så? Nej, han siger... Hvad siger grisen så? Nej, han siger... Kigger i pegebogen. Hvad er min kode? Hov. Patter. Nej. Skal vi sende en hilsen til Mike? Hvem er det? Det er... Mike, min skat. Det var nok hilsen. Den angriber. Hvor du lækker, Kira. Damn, she's a sexy bitch. Også det. I think I know it. I'm sexy and I know it. Hvordan er det står? Sådan her. I'm sexy and I'm... Du skal ikke gøre det for mig. I'm sexy. Det var ikke sjovt. Du skal ikke grine over. I'm sexy. Du kan ikke se mig, for jeg kan ikke se dig. Tror jeg ham der Mohammed har en lille tissemand. Bare lige